Jeg synes, vi skal kaste os ud i det og byde velkommen til dagens første taler, som er Carsten Toft-Bosen, som er præsident for ATV og CEO for NIRAS. Giv ham en stor hånd. Ja, jeg har jo læst, det har I ikke nået endnu, tror jeg, den her øh, analyse. Og der skriver I i foråret øh, dig og Charlotte Rønhoff, som er forvand for ATV's Geikommitté, at øh, Danmark har behov for en teknologistrategi. Hvor, kan du ikke starte med at fortælle os, hvorfor har Danmark nok mere end nogensinde før brug for en teknologistrategi nu? Jamen det er der egentlig flere grunde til. Altså for det første, så går det vældig, vældig stærkt øh, teknologisk. Og de omstillinger, vi står overfor som samfund, er, kommer til at gå meget hurtigere og blive meget større, end vi har oplevet øh, i nogen anden historisk periode. Og så er det teknologiske landskab også anderledes, end det vi har vænnet os til at, at navigere i. Så der er egentlig rigtig mange gode grunde til, at det giver mening at, øh, at lave en, en teknologistrategi. Nu øh, nævnte jeg lige den her kortlægning af 44 kritiske teknologier i Australien. Der er mange andre af den type kortlægninger. Der er også en, et, et nyt bud her på en dansk øh, strategi eller en øh, strategiske teknologier. Men hvordan skal et lille land som Danmark overhovedet kunne deltage i det her internationale kapløb, når vi er oppe imod de der kæmpe budgetter, som man har i USA og, og Kina. Hvordan passer vi ind? Jamen, der tror jeg, det er vigtigt at forstå, hvordan sådan et, øhm, et forsknings- og udviklingsteknologilandskab fungerer der handler det ikke om at vinde, men netop, som du siger, om at være med. Og for at være med, så skal man være relevant, og der er sindssygt mange små nischer nede i hver af de her forskningsemner, hvor man kan spille sig relevant, og relevant nok til, at dem, der ved endnu mere om nogle af de andre nischer, de gider at snakke med en, og det har egentlig i mange år været den måde, som, som vores bedste universiteter også har fungeret på, at det gælder om at spille sig relevant til at tale med dem, der er måske allerbedst på, på de her rankinglister. Så det er egentlig lidt det samme her. Og nu leder du jo selv en øh, virksomhed, der er global og har projekter i hele verden. Hvordan oplever I det her teknologikabløb? Jamen, hvis man sådan kigger lidt, lidt historisk på det, så, øh, så har en virksomhed som Nias haft enormt meget gavn af og rygvind af og konkurrencemæssig fordel af de store satsninger, der blev lavet på vand og miljø helt tilbage i 80'erne, som gjorde, at vi lærte en hel masse og blev dygtige nok til noget til, at vi også kunne få lov at arbejde med de ting ude i verden. Og det næste er jo så vind, altså hvor vi havde massive subsidier, der gjorde, at vi blev gode til det, og det kan vi så gå ud med. Og hvis man vender det den anden vej rundt og kigger hjemmemarkedet, så tror jeg, at vi er rigtig mange virksomheder, Nias inklusiv, som er super glade for, at vi er fantastiske inden for farma i Danmark. For ellers så tror jeg, at der var mange i byggebranchen, der havde en svær tid i øjeblikket. Så det illustrerer værdien af at have virksomheder, som kan klare sig i den, i den teknologiske internationale konkurrence. Men hvilken, altså når du ser på de her 12 øh, strategiske øh, teknologiområder, øh, Hvordan er det så, Danmark passer ind? Er det meningen, at Danmark ligesom skal være nummer et i robotteknologi, eller er det mere øh, sådan løsninger, øh, systemer og koncepter? Jamen, det er jo i virkeligheden det, vi har sat os en ambition om at inspirere til en, en virkelig solid diskussion af. Og det, vi har gjort her, det er sådan en første. Tråling igennem. Vi har set på, hvad tænker andre omkring det her, og så har vi spurgt vores sindssygt kompetente medlemmer om, hvad tænker de, vi er gode til, og hvad tænker de er vigtige. Og så er det egentlig en demokratisk afstemning omkring det. Det er ikke nødvendigvis øhm, den, den bedste løsning, men pointen er egentlig, at nu er vi i gang. Nu har vi lavet en, en sær på det her. Og hvad tænker du, at det vil få betydning, hvis man nu sagde, okay, nu er det her en national strategi for Danmark. Det er de her områder, vi, vi, vi satser på. Det er de områder, der følger øremærket forskningskroner og endnu mere til, end der gør i forvejen på nogle af områderne. Hvad vil det så betyde konkret for, for Danmark og for, for virksomhederne i Danmark? Jamen det vil jo betyde, at vi får skabt lidt mere fokus, end vi måske har i dag. Og det er godt, Og især hvis man er et forholdsvis lille land, og prøver at fokusere de ting, man nu gør, på, på nogle steder, hvor, hvor man har en chance for at blive rigtig dygtig. Og det er jo også den, den strategi, man kan se, mange andre lande har været succesfulde med. Nu, det, nu taler vi rigtig meget om Kina nu, men vi kan også tage Korea, Singapore og Japan for det, som ligesom har valgt, at, eller Holland for den sags skyld, for at vælge noget, der er lidt tættere på, og måske ligner os selv lidt mere. At det giver mening, det her med at fokusere. Og så er der tit modargumentet, det er det der med, you can't pick the winner, mm. osv. Og, øhm, og så videre, så videre. Men, men den der historiske evidens viser, at dem, der gør det, de kommer et, et godt sted hen. Og det kan jo også være, at øh, hvis man graver nogle steder og graver dybt nok, så finder man også noget, der er noget værd. Det kunne jo også være øh, det, det modsatte argument i forhold til, you can't pick the winner. Ja, man kan jo så også vente om at sige, hvad bliver konsekvensen, hvis vi ikke gør noget? Hvis vi bare fortsætter med at have nogle specifikke strategier på kunstig intelligens og noget rumstrategi og noget blandet øh, forskellige strategier, i stedet ja. for at have én samlet teknologistrategi. Hvad, hvad kan konsekvenserne så blive for Danmark, som du ser det? Jamen, jeg tror der vil være noget. Altså sådan nogen som der er i det her rum, som er super teknologi typer, som også gerne vil være med til at lave det sidste nye. De vil måske over tid finde, at det må de gøre nogle andre steder. Øhm, og det kan man sikkert også have et godt liv med. Og, øhm, og så som øhm, som samfund så vil vi over tid er i hvert fald det, vi kunne frygte, så vil vi blive dem, der er kunder og er ude og købe de løsninger andre, i stedet for dem, der producerer nogle af de løsninger og dermed kan leve af at levere de løsninger. Så det er jo et spørgsmål om velstand også. Og jeg tænker, at øh, altså, der, der, er også noget i forhold til virksomhederne. Altså de store virksomheder, de skal, de skal nok overleve, fordi de, kan jo, de arbejder i forvejen med de bedste forsknings- og uddannelsesmiljøer i verden, og det kan de fortsætte med, men det er som samfund, vi har en udfordring. Ja, og der var en ting, jeg, jeg spekulerede over, da jeg læste det her, og i det hele taget alt det her med resiliens og, og risiko og forsyningskæder og, og grøn omstilling handler også om, hvad for nogle øh, råstoffer skal vi bruge, og kan vi få fat i de batterier, vi skal bruge, og, og hvem sidder på det, osv. Risikerer man ikke lidt, at øh, altså statskapitalisme og industripolitik og det her pick the winners, det, det er lidt tager over, fordi alting i dag næsten drejer sig om resiliens, vi skal, vi skal sikre os, og så det faktisk kan risikere at blive på bekostning af, af bæredygtighed. Altså, det er et lidt overraskende spørgsmål, og det er bekymrende, hvis man kan læse vores rapport på den måde. For jeg synes egentlig, at vores rapport er det stik modsatte. Altså, øh, jeg synes ikke, at vores rapport er væk til væg med, hvor farlig alt muligt er, og hvor, hvor ja, problematisk teknologi kan være. Altså, jeg synes egentlig, at vi går ind på en bane, der hedder og siger, at sige, det, at det her det skal, vi, det skal vi investere i, fordi det er, det er den måde, vi, vi skaber et, et velstående samfund på, på den lange bane. Så det er ikke styret af frygt, det er styret af muligheder og øh, potentiale. Ja, det må jeg helt klart sige. Det synes jeg er meget ja, opløftende ja. og det er rigtig dejligt at vide. <coughs> Lige her til sidst, hvis du skulle komme med et ønske, altså nu nu har jeg, nu, det her det bliver afleveret i dag og det bliver præsenteret for offentligheden, og for politikere og for alle mulige andre, som har interesse for det. Øh, hvad vil du gerne ønske dig? Altså i forhold til måden man organiserer sig på. Altså øh, er vi ude i en teknologiminister ligesom man har i andre lande, eller hvad tænker du? Jamen, det synes jeg, der er en vældig besnærende tanke. Det kunne være en rigtig, rigtig god idé. Øhm, og jeg så også, at, at ministeren var ude og, og, hvad skal man sige, svare på rapporten i politikken her i går. Og, yes. øhm, og det var jo, altså man kan altid synes, at glasset var halvt tomt, men egentlig så kunne man også spørge sig selv, hvad vil, hvad vil du egentlig selv svare, hvis der var nogen, der sagde, at du havde en stor opgave foran, som du ikke havde taget fat i? Så vil man nok også begynde at forklare, hvad har jeg allerede gjort? Og det synes jeg, hun gør glimrende ved at nævne nogle af de elementer, hvor vi da har rykket sådan, inden på delområder. Ja, hun øh, nævner kvanteteknologi, grøn forskning, og vi har nogle strategier, ja, siger hun. Ja, ja. ja, så vi er ligesom på den samme planet, at vi skal have en strategi, synes jeg, man skal hæfte sig ved. Og så, øh, og så håbe, at hun rykker lidt mere ind på banen. For det er klart, det er jo også en. Altså desværre bliver jo, når man ikke bare stemmer om det i sådan et, et teknikerforum, man skal til at vælge ud i virkeligheden og slås med alle mulige særinteresser, men ikke desto mindre er det en vigtig opgave. Meget vigtig opgave, og i dag der gør vi, hvad vi kan for at sætte fokus på, på den vigtige opgave og de muligheder, der er i, i teknologierne. Tusind tak, Carsten Bosen. Giv ham en stor hånd.